Hej sammen, Simon her. I dag skal vi se på nogle funktioner til den nye iPhone 5. Og det vi sådan set skal, det er, at vi skal se på nogle hemmelige funktioner, som jeg næsten er 100% sikker på, ingen har fundet ud af, at man kan på den nye iPhone 5. Så det vil vi gøre, vi tager lige den her ud, og så vil vi snakke lidt om, hvad den kan af nye funktioner. Hvorfor tager den så ud, når vi skal bruge den? Ha! En af de helt nye fede effekter, det er effekten, hvor telefonen faktisk automatisk kan rejse sig op ved, at du tager din hånd her, og så gør du sådan her. Og så har du stillet telefonen op. Jeg viste det også i en preview på min Flames med Second Channel. Men den der funktion, den vil jeg lige vise igen, fordi den er så fed, den er på LC. Nu står den op, og jeg har ikke rørt den. Det er for smart. Næste funktion er, at du tager din iPhone 5, så lægger du den sådan her. Lad os sige der. Og så hvis du knipser eller klikker på en knap, som er denne her, så kan du så få to iPhones, sådan så du kan snakke med dig selv sådan igennem de to. Sådan der. Så har vi to iPhones, og lad os lige teste det. Vi tager den første iPhone her, og så lægger vi den herud i mørket. Vi lægger den her. Og så går vi ind og tager den næste, som vi lige gør her. Og den ligger stadig her på den hvide plade. Og så tager vi så og ringer op fra den der til den anden. Nu burde den ringe op, som I kan høre. Og det, så burde vi kunne høre en lyd af en telefon, der ringer lige med. Ja, der er den. Fedt, det virker sgu. Det var så funktion 2, og den næste funktion, det kan godt være, I kan høre en isbil lige nu, men det er fordi, der er en isbil derude, der er lige ved at freak ud. Ja, den kan I så høre nu. Og en masse børn, der flipper ud. Men den næste funktion, den kan jeg ikke vise her på den hvide plade, da det så vil være umuligt at se, hvad jeg egentlig gør på grund af widescreen af den hvide. Så derfor så tager vi iPhone ud af billedet, og så gør vi det herover. Kom. Denne her funktion har jeg valgt at kalde for Titty Burr Burr. Hey. Og det du gør, det er, at du lægger din iPhone et sted. Det kan også godt være på den hvide plade, men det er meget, meget nemmere at se det sådan her. Så tager du et hvidt stykke papir, som vi har her, og så kører du det lige så forsigtigt op foran iPhone'en, og så er det væk. Og så er den væk. Det er en virkelig, virkelig, virkelig fed funktion, synes jeg selv. Den næste funktion, det er simpelthen det, at du tager din iPhone, og så lægger du den herned på gulvet cirka, fordi det skal lige være et stykke væk fra dig. Og så kan du simpelthen, du behøver ikke gå ned og samle den op, du kan bare gøre sådan her. Og så har vi den faktisk her, og så kan jeg bare tage den. Sådan der. Og så går vi til den næste væg. Kom, det her over. iPhones kamera, to lille eller hver, er faktisk blevet rigtig, rigtig, rigtig fedt. Det kan godt være, folk de siger, at den er ikke så god, den er ikke, der er ikke så stor forskel. Men nu prøver vi lige at teste iPhones kamera. Lige nu er vi på iPhones kamera, og jeg synes selv, at det er blevet sindssygt godt. Og hvis I ikke tror på, at vi er på iPhones kamera, så kan jeg lige vise jer det her. Så bliver jeg overspejlet, så skal jeg. Det kan I så se her, at vi er altså på iPhones kamera, og ja, det er simpelthen fantastisk. Den sidste iPhone-funktion hedder faktisk en drøm. Og en drøm, den gør simpelthen det, at den gør det muligt, at du kan tænke på noget, du vil have, klik på æblet, og så kommer det ligesom frem, det du vil have. Så vi kan lige prøve her. Så har vi lige en ting der, vi kan bruge. Vi kan gøre det igen, hvis vi vil ændre tingene til noget andet. Sådan der. Og sådan der. Det er altså mega smart, og hvis I ikke tror på det her, hvis I tror, at det er en funktion eller en effekt, jeg laver, så kan jeg lige vise det, hvor jeg selv er med på billedet. Vi har iPhone. Vi skal klikke på appen-logoet. Jeg skulle lige se, hvor det var. Og vi har fx lyst til vand, så gør vi sådan her. Så har vi en vand der. Og bare lige for at bevise, at det er altså rigtig vand. Man kan åbne den her. Det var nogle af de få opdateringer eller nye funktioner, man kan med den nye iPhone 5. Skal du have nogle andre effekter, som jeg ikke lige har fået vist, som du har opdaget, så må du gerne lægge en kommentar med, hvad man kan gøre. Eller du kan lægge et videosvar. Og ja, det her det er den rigtige iPhone 5, bare så I ved det. Det er ikke en fake animation af den, som I kan se. Den er ægte og det hele. Måske skal jeg ikke lige kaste den rundt med den. Ja, jeg håber, I synes godt om den her video.
Hvis I har andre funktioner, som jeg lige har sagt, så kan I lægge dem nede i beskrivelsen, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan få de funktioner til at virke. I kan også selv lave en guide til nogle nye effekter i et videosvar. I skal huske at lægge dem som videosvar, så ser jeg det ikke. Tak fordi I så med. Vi ses, og have det godt. Og pøj pøj med jeres nye iPhone 5. Det er i hvert fald min nye favorittelefon med fucking fede effekter der. Så i hvert fald, tak fordi I så med. Hej.